Hejsan, og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg ikke nede på nogen stol eller noget. Eller min mor er her, eller vi kører. Nu er jeg bare inde i huset, og jeg skal fortælle jer en god nyhed. Jeg skal rejse til Tyrkiet i morgen. Ved I hvad det forældrene er? Og så er der også en farve, som hedder turkis. Men i dag skal vi snakke om, at I skal se, hvad vi skal have med til Tyrkiet. Vi skal have mange sager med, så det vil vi bare lige vise jer nu. Jeg har sådan en regel, en mega tung kuffert der. Se, jeg lige kan se den redde. Sådan en mega tung kuffert. Ja, og den er bare, der er mange tusind Barbie-dukker i. Så der er tøj, og så der er ponyer. Pyjamas. Heltene, og så er der bøger og farver. Nej, der er ikke bøger. Selvfølgelig er det bare farver og min opgavebog. Men min mor, hun er lige ved at pakke noget, og det... Jeg har sådan en kuffert, og min mor, hun har bare sådan mange bikinier her. Og min mor, hun er ved at pakke den største kuffert. Ja, og... Så har hun skrevet... hun har skrevet mange sager ned, så streger hun over, og så giver de tjek med, hun har husket dem. Så skal jeg også have sådan en flot taske med, og det bliver bare, jeg glæder mig til at komme ned. Men i morgen, der laver jeg saksens også en video med, at vi er nede, med vi står nede i lufthavnen, og vi sidder i flyvemaskinen og flyver, og så... Og jeg glæder mig bare så super meget til Tyrkiet. Og jeg bliver helt svimmel, fordi jeg sådan rundt. Ja, og så... det ved jeg ikke sådan lige helt. Min mor, vi skal også have meget tøj med. Og min mor, hun er... Hun har virkelig travlt med at pakke. Og det har jeg også, fordi vi skal have bare mega mange sager med. Men det var det, som jeg bare vil sige. Og jeg siger bare, skriv i kommentaren, hvis I kunne lide den her video. Jeg håber, I vil give et ekstra like.